Hej og velkommen til endnu en udgave af Mit København her på Copenhagen Sunday. Så det her, det er en af dem, som jeg må tilstå, der jeg virkelig glæder mig til, Sune. Fordi vi har ikke rigtig sådan for alvor mødt hinanden før. Og jeg kan jo bare mærke, at det er sådan en... Nærmest en skyskraber af respekt, der efterhånden står rundt omkring dig på grund af det fantastiske arbejde, der foregår med akademiet. Du er udviklingsdirektør her i klubben, og det skal vi først og fremmest lige høre om, hvordan du blev det, og så skal vi høre en helvedes masse om, hvordan akademiet det er lige nu, hvordan vi kommer videre, og så videre, og så videre. Først og fremmest, velkommen til køkkenet. Tak skal du have. Og så går vi i gang. Fordi ja. Sune, du har været i FC København siden 2008, så du er gammel i går. Ja. I 2020. Der bliver du rent titelmæssigt udnævnt som udviklingsdirektør. Du har selv udtalt, at arbejdet er reelt set været det samme hele vejen igennem. Så der fik du en titel med. Hvordan kom det i det hele taget i stand, at du kommer til FC i København? Fordi du er jo nede for Nakskov af. Ja. Det er helt stik sikkert forkert nok. Det var helt skidt af sang. Helt skidt af sang, men godt forsøgt. Ja. Jamen det er rigtigt, jeg er fra Nakskov, og der har jeg sgu haft en fantastisk tid, og som 20 år flytter man til København, det er man nødt til. Ja. Og så er jeg blevet hængende siden med nogle afstikker, og historien er jo, at vores derværende sportsdirektør, Carsten V. Jensen, mm-hmm. Og jeg var det, der hed ITU-trænere. Det var noget, vi blev i starten af 2000, ja. Nu bare for at lyde gammel. Ja. Jeg tror, der var 99 eller et eller andet omkring. Der har vi den samme rolle. Jeg har den i B93, ja. Og CV har den i FC København. Ja. Så vi begynder at lære hinanden at kende. Og jeg har lige en periode, hvor jeg er lidt ude af fodboldverdenen, og hvor CV forsøger at lokke mig til FC København til forskellige roller. Og så siger jeg lidt kæk på et eller andet tidspunkt, hvis I skal til at lave ordentlig talentudvikling. Mm-hmm. Så giv mig et kald. Hvorfor lige talentudvikling? Jamen, det var det, jeg havde fundet ud af, at jeg brændte for. Ja. Jeg havde stået og havde været cheftræner for Næstveds divisionshold et par sæsoner. Og der fandt jeg ud af, at jeg skulle ikke være Superliga-træner. Okay. Det troede jeg, da jeg... Ja, fordi du har jo A-licensen. Ja, og jeg var i gang med at tage min pro og var i al beskedenhed også et trænertalent. Mm-hmm. Men finder ud af der, at det... Det er ikke, og man kigger jo altid bagud på sådan nogle ting, men jeg finder ud af, at jeg brænder ikke rigtig for træner. Mm. Og når jeg kigger tilbage, så har jeg altid blandet mig i alle mulige ting i B93, i Næstved, som er mere over i det, vi så kalder sportsledelse. Okay. Så da CV ringer og siger, at jeg skal være det ene eller det andet, så siger han, at jeg er færdig med at være træner. Mm. Og jeg tror også, jeg havde fået lovet min kone, at jeg måske endda var færdig med fodbolden. Der har vi alle været. Ja, og så da der er gået de der 2-3 år, der er gået 3 år, så kan jeg huske, at jeg siger til min skønne hustru, at nu tror jeg, at vi skal... Jeg bliver nødt til at lukke til at smage til det her fodbold igen, og vi joker lidt med, om hun er med på dobbelt ægteskab. For jeg vidste godt, hvis jeg gik ind i det her, så er det jo en passion og meget tid og tid på alle mulige forkerte tidspunkter i forhold til familie og alt hvad det er omkring. Men CV får lukket mig ind, fordi han lægger et skriv foran mig og Mio. Mm. Ja, fordi CV og Mio har på det tidspunkt, de har jo så startet School of Excellence. Ja, nej. Det, altså Mio går rundt og er, han har en rolle omkring førsteholdet som team manager. Men CV har placeret de her tanker i bestyrelsen. Så CV har lavet et dokument og fået godkendelse i bestyrelsen. Så han spørger Mio og jeg, vil I være i spidsen for det okay. her. Så jeg skulle ligesom være den mere fodboldfaglige i projektet, og Mio var jo var jo eksperten i FC København på det tidspunkt, og sin fantastiske spillerkarriere, og, Christ, den her, og kæmpe person. Den her jeg skulle have misset. Så vi starter op fra første arbejdsdag, 1. december, og jeg kan huske en god skorstensvejr, bare for at blive andre. Johnny skorstensvejr og andre legender som jeg kendte rigtig, rigtig godt, havde undervist ham på hans DBU-kurser og så videre, og havde haft et godt forhold til ham. Og vi præsenterer os på i KB, om det lige frem er den 1. december eller 2. december, der kan jeg ikke huske,
Og Johnny kommer hen til mig. Hvad år er vi i? 2008. Og så kommer Johnny hen til mig og siger, nu har jeg været så mange år i KB, jeg ved alt, hvad der foregår. Ja. Hvordan har jeg ikke vidst det her? Ja. Og så offentliggør vi, at nu skal vi starte talentudvikling. Ja. I FC København, regi. Ja. Det vil sige, at vi overtager, at amatørafdelingen i KB har drevet det indtil der. Ja. Men på det tidspunkt, så der var dansk talentudvikling meget drevet af amatør. Ja. Og så lige, og der gik man til professionel. Hvis man ser tilbage på tiden inden det der, altså, så er det jo kapaciteter som blandt andet Flemming Pedersen, som i dag er i Nordsjælland. Så der var jo virkelig dygtige folk, I kunne stille oven på toppen over det. Det var sagen, Sune. Ja. Den havde jeg misset. Ja, det kan jeg sgu ikke. Ja, Sune i toppen. Men sindssygt godt, fordi du har jo voldsomt dybe rødder her i klubben, og hele tilvejebringelsen af det her. Men jeg vil godt lige vende tilbage til, nu går vi helt uden for manus, men den der med, at så bevidst sige tak, men nej tak til noget, man jo dybest set åbenbart har et stort talent for. Hvad, kan du bruge det noget i dag? Har du en eller anden ekstra forståelse for moderne trænere, hvad de gennemgår? Er det noget, du kan bruge aktivt i din karriere i dag? For pokkerne. Altså, jeg synes, det har været en fantastisk uddannelse for mig, og har været både har været, jeg var talentudvikler i mange år i B93. Jeg har været DBU-instruktør i mange, mange år, undervist rigtig mange trænere. Så det, og det siger jo alle steder, jeg kan komme til det, om det er i bestyrelseslokalet, eller om det er, når vi har strategimøder osv. Altså alt i en fodboldklub, vores kerne, jeg kalder det vores Lego-klods, det er jo måden, vi træner og spiller på. Ja. Altså det vi lever af. Det er kulturen. Det alt udspringer af. Ja. Og der skal man have dyb respekt for hele det faglige felt. Ja. Og se det som Lego-klodsen, se det som kernen. At hvis du ikke har forstand på spillestil, og hvis du ikke har forstand på metodik, så udvikler du ikke mange fodboldspillere, og så vinder du ikke ret mange fodboldkampe. Så er der den fantastiske fordel ved Lego-klodsen, at man bliver aldrig færdig med at bygge. Nej, nej, for altid lige komme en ekstra brik på. Men Sune, prøv at høre, hvad er det så for en klub, du kommer til der i 2008 og skal starte det projekt op? Hvad er FC København dengang, når man taler talentarbejde? Jamen, der er det jo klart, at der er det jo historien fra, at på det tidspunkt var det drevet i og kæmpe respekt for i KB-regi. Mm. Og du nævner Flemming, Brian Fonseca, Johnny Skorstensvej, alle mulige andre sindssygt dygtige folk har været i KB. Ja. Men det der er det, og det er det paradigmeskifte, der begynder, det er, at man går fra, at det her, det skal ikke bare være drevet i respekt i amatørregi, det skal drives professionelt. Ja. Og det er den bølge, der er i gang der. Den var så småt i gang i Farum, den var så småt i gang i Midtjylland, den var på vej på samme måde i Brøndby-regi. Mm. Så de klubber, der er dominerende i dag, var også dem, som kom med på bølgen dengang. Tager du stadig med CV i dag? Det er ikke så tit. Mm. Der er selvfølgelig lidt... han er jo i en anden klub, ja. Og det gør han jo ganske glimrende. Så. Må man sige. Ja. Lidt for glimrende lige nu i hvert fald. Ja. Men altså, fra 2008, der udvikler det sig til det, det er blevet i dag. Os, som har været i klubben i rigtig mange år, Sune, kan jo mildest talt godt huske den der, når der endelig kom et talent... for ungdomsafdelingen, så var det jo altså en fantastisk historie, en Rutobias, en Hjalte, en Bo Svensson osv. osv. Og i dag, der er det jo en naturlighed. Det er, så det er den udvikling, vi skal se det her program i perspektiv af, hvad der har været til, hvad vi er i dag. Lad os prøve at kigge lidt på ambitionerne med det her akademi, hvad det egentlig skal blive til, og det er meget nemt at hænge det op på en Claus Steinlein, ham kan man hænge utrolig mange ting op på, men en af de ting, som man har sagt, det er, de har jo, er det guldminen, de kalder det derovre, de har en ambition om, de vil udvikle en Ballon d'Or-vinder, og det er jo mildest talt, det er en relativt høj hylde, og det er jo ikke overraskende, når det kommer fra den kanten af, men hvad har vi, har du egentlig sådan nogle pejlepunkter, den eller anden siger, det her, det vil du rigtig gerne opnå. Det er, selvfølgelig har vi det, og det der, det er jo en klassisk Steinlein, populær måde at sige tingene på, ikke? Men den seriøse del af det, det er, at hvis vi skal vinde DM, hvis vi skal spille Champions League, så er vi nødt til at spille med en høj andel af egenudviklede spillere. Ja. Det er jo de beslutninger, som er taget undervejs, og som vi virkelig
både tilbage til 2008 og fremad igennem de strategiske beslutninger i vores klub, det er, at vi har jo stille og roligt fundet ud af, hvis vi skal vinde det hjem, og hvis vi skal kvalificere os til Europa, så er talentudvikling en væsentlig del af det. Det er helt nøgternt, det er helt strategisk, det er helt forretningsmæssigt, at vi kan ikke bruge vores penge rigtigt, hvis vi ikke bruger dem også på talentudvikling. Absolut. Og det er vigtigt at sige, for det, der er også nogle gange, der, så er der jo altid den her, folk siger, at man kan ikke, og vores kæmpe respektfulde Niels Christian Holmstrøm, vi kan ikke vinde med mælketænder. Nej, vi kan ikke vinde kun med mælketænder. Ja. Det er et både og, og jeg er så træt af, at nogle gange, man stiller det op sådan enten eller altid. Pisse svær balance, ikke? Det er en balance. Ja. Og både og balance er nøgleord i det her. Fordi er det 10 i en startopstilling? Det er det ikke. Er det nogle gange 2, der er det rigtige? Ja, det er det rigtige. Så det er en trupsammensætning. Det er nogle spillere, som vi plejer at sige, vi ikke er i stand til at købe, så vi kan levere noget kvalitet. Og det er en trupsammensætning, hvor du bruger pengene rigtigt. Og så er der også sket nogle fodboldmæssige, lovmæssige ting for fodboldens univers, som i den grad må have været positivt på din side af bordet. Bænken kunne blive bredere. Ja. 5 indskiftninger, ja, det må også have hjulpet meget på vej. Det er en god værktøj. Ja. 5 spillere, eller 5 indskiftninger, der er en stor fordel for talentudvikling. Men det er det jo også hos vores modstandere. Ja. Men for talentudvikling generelt, at det at skifte, kunne udskifte 5 spillere, ja, er en positiv ting. Men bare sådan helt nationalt set, så har vi jo alle sammen interesse i, at der bliver uddannet gode fodboldspillere, uanset klubtrøje. Det gør os alle sammen bedre. Og det kan du også se ud i Europa, de lande, som har hvad skal man sige, sat sig bedst, både i forbundet, men ikke mindst i klubberne. Det er jeg helt sikker på, at det er de forbund, der får størst succes. Vi kan sige, vores venner fra Sverige, der er det stadig amatørfodbold, der styrer talentudvikling. Det er stadig amatørerne, der har stor indflydelse. Hvordan i helvede var de så U21? Det er, jamen, det, man kan altid have en god årgang. Ja. Altså, det havde vi selv en gang, som jeg joker med at sige, vi havde selv 93-94 årgange, da vi overtog. Den var en fantastisk årgang. Men det vi ændrer på nu, det er, at nu har vi ikke nogen gode årgange, nu har vi kun gode årgange. Ja. Det er jo også fantastisk. Det er forskellen. Jamen det er klart forskellen. En anden ting, der bliver talt rigtig meget om, det er, vi ser andre klubber i Danmark, de kigger uden for landets grænser, opretter akademier i Ghana og Egypten osv. Er det her sådan en strategisk mulighed for FC København at sige, det kunne godt være noget, vi også skal til at kigge lidt på? Selvfølgelig er vi forpligtet som ledelse og FC København hele tiden til at afsondre os. Hvordan kan vi hele tiden være konkurrencedygtige? Både som fodboldklub generelt og også i talentudvikling. Og vi har haft rigtig mange ting i analyse og i strategiske overvejelser, men vi har hele tiden, hvad skal man sige, lukket de ting ned, vi har overvejet eller testet af, har vi hele tiden lukket ned, da vi internationalt ikke mener, at der har været noget, som har været det rigtige for FC København. Okay. Det kunne da sagtens komme i fremtiden. Men jeg tror, det er vigtigt at sige, at 2 nøgle, skal man sige, dele af vores strategi, det er københavner. Ja. Vi bor i verdens bedste by, vi er en del af verdens bedste by. Vores strategi, vi er København, markerer vi det jo. Det er en meget simpel sætning, vi siger, men det gælder virkelig. Ja. Og det gør jo, at vi laver fantastisk meget talentudvikling og børnefodbold osv. i hele Københavnsområdet. Mm. Altså over 1000 børn træner hver uge i FC København, regi. Ja. Altså, det er også på et eller andet, med en af vores trænere i et eller andet aktivitet osv. Du kan som en pige og en dreng, kan du, hvis du er 10 år gammel, så kan du købe et træningspas hver uge og komme ud og træne med nogle af vores trænere. Et af jer er sindssygt stolt over det, men det er vores bidrag til, at børn og unge kan komme mere i bevægelse. Er det den dybe fodboldbarndom for Lolland, som træder i? Fordi jeg har det jo så, jeg har det på samme måde, fordi det er noget græsrod. Altså, når du har børn, og når du ser børn hver eneste dag, så er det jo græsrødderne, og det vi alle sammen kommer fra. Det er jo det, vi elsker. At når jeg sender min egen datter afsted til fodbold i Hellas, altså det er jo, altså hun går jo bare glad afsted der med sine kæmpe store benskinner. Og nu er hun keeper med sine alt for store målmandshandsker, ikke? Og det er jo
det her med, det hedder det så målmandshandsker i fremtiden? Det er en lidt spændende. Den tager vi i et andet program. Men Sune, så skal hun begynde så allerede at drømme om at spille i FCK? Det kan jeg tro, hun gør. Altså, det kan noget. Selvfølgelig, alle drømmer der om det. Ja. Og hvis man ikke kan spille, så kan man jo arbejde. Ja, altså. Bevares. Ja. Det er fuldstændig, den kender vi godt her. Ja. Men det er altså ikke en strategisk fravælgelse af muligheder nej, andre steder. Nej, men vi blev ved København, ja. Men det andet ting, der er centralt for FC København og sportslig succes, det er nordiske spillere. Ja. Et af vores københavnerdrenge, men noget andet, vi jo hele tiden bliver bekræftet i, det er, kan du have en høj andel af nordiske spillere på vores første hold. Hvorfor lige det? Det er kultur. Ja. Det er forståelse. Når vi har nordiske spillere, så for det fodbold tilbage til spillet. Mm. Den kulturelle forståelse af spil, den kulturelle forståelse af spil fra FC København, det har du bare mere inde i dig, når du er en nordisk spiller, end når du kommer fra alle mulige steder fra. Men er der så en eller anden form for forskel på ambitionsniveau? Fordi hvis man kigger på, lad os bare tage Nordsjælland, som jo ligger tæt på, de har en helt anden tilgang til det. De får spillere fra Afrika op, og så uddanner de dem videre der. Og nu USA og alle mulige andre. Og det, men for mig er det bare en klar adskillelse af ren, hvis vi igen bliver sådan lidt i business-sprog. Men de har taget en anden strategi, de har en anden niche. Ja. Og dem må jeg have kæmpe respekt for. Ja, de gør det godt. De vil sandsynligvis ikke komme til at have ret mange københavnere på deres første hold i fremtiden. Det vil være et hold, der består af spillere fra Afrika og Egypten og amerikanere, hvor de ellers skal finde dem fra. Det tror jeg godt for dansk fodbold. Og det gør en eller anden sted, at vores fokus på København... Men Sune, kan du mærke det i din hverdag, at vi på det nordisk/danske niveau rent faktisk er mere attraktiv end Nordsjælland for de unge drenge? Ja, hver dag. Altså hver dag, når... For det et er jo scouting og rekruttering er en væsentlig del af en fodboldklubs system. Ja. Og der er... Det er ikke... Jeg vil ikke kalde det er nemmere, men de spillere, vi kan tiltrække nu, end hvad vi kunne for 5 år siden, er på et helt andet niveau, end vi har kunnet sidde. Og der er jo et helt aktuelt eksempel. Nu kan jeg godt sige, at vi opstår det her fredag, og det her det bliver sendt om onsdagen. Det vil sige, i går, der breakede vi rent faktisk, at der er kommet en Mads Jørgensen fra Silkeborg til klubben. Og det var altså i konkurrence med Ajax og Nordsjælland. Jamen det er jo en spiller, som vi har set på længe, som vores fantastiske scouts og dygtige rekrutteringsfolk har kigget på, og vi har fulgt. Og Mads henvendte sig i forhold til, at han skulle videre i sin karriere end fra Silkeborg nu. Og så ender vi jo, og det er jo der, hvor vi ender i international konkurrence omkring sådan en spiller. Og heldigvis så er vi så dygtige, at vi kan præsentere en model, vi kan præsentere en spilleruddannelse, som han finder attraktiv. Mm. Så i sidste ende, så har han valgt os, og det er vi stolte af. Og har jo en kæmpe forpligtelse til nu at hjælpe Mads med at få en super karriere. Absolut. Stolte selvfølgelig, at han vælger det, men dybest set endnu mere stolte over processen op til, at man er kommet dertil. Absolut. Det er fandme godt arbejde. Ja. Nå, Sune, der tales jo rigtig, rigtig meget. Det er sådan en helt moderne skisme i dag at tale om træningsfaciliteter til vores første hold. Og vi er enkelte, som glæder os til et nært forestående generalforsamling. Men hvordan er det med jer i akademiet? Står I også til en eller anden form for opgradering, eller hvordan er jeres faciliteter? Er de tidstilsvarende? Nej, det er de jo ikke. Men og på den måde bliver der jo set generelt på det, både på førsteholdet, men også talentafdelingen. Og selvfølgelig, altså vores klub hænger sammen fra de yngste til de ældste. Så en udvikling af vores træningsfaciliteter indeholder også en udvikling af forholdene omkring talentudvikling. Mm. Specielt for U19-holdet er der nogle grundtankegange, vi forsøger at komme og lave en plan for. Ja. Er det noget, du løfter lidt flod for? Nej, det kan jeg jo ikke. Det vidste altså, jeg godt. men det er jo, vi ved, det skal være mere optimalt, hvis vi skal fortsætte. Og det tror jeg, alle i FC København er bevidst om. Men det er ikke så nemt. Nej. Det er jo, var jo, som vi har sagt mange gange, nemmere, hvis der var en mark, vi kunne bygge på. Og det er der heldigvis ikke. Det er dem har vi ikke mange af. Det er heldigvis. Så, og det er jo, ja.
Men kunne man forestille sig, at akademiet, at det rykker man ud, hvor der rent faktisk er en mark? Nej. Nej. Vi har den bedste matrikel, man overhovedet kan have i København. Vi har den bedste matrikel i Danmark. Mm. Vi har måske, hvis du sammenligner igen med Europa, så er der jo ikke, noget galt med vores matrikel. Altså, den kan ikke ligge bedre. Nej. Det er et smukke Frederiksberg. S2-stationer, metrostationer rundt om hjørnet. Man kan sågar tage en cykelstige ned. Jeg kan lige sige det sådan, du behøver ikke sende det til mig, fordi jeg elsker det. Jeg var inde på et meget lødig Twitter-fight omkring skismet med at blive eller at flytte, og jeg er på team blive. Ja. Nå, ja. Men jeg så jo kampen mod FC Nordsjælland, desværre, må jeg lige vil sige. Og der kan jeg jo ikke undgå at observere, at der sidder PC og dig. Mm. I sidder og kigger på den her kamp sammen. Mm. Og der ved jeg, at der er mange, som tænker, hvor tæt arbejder I egentlig sammen? Når vi nu signer sådan en som, lad os sige, med Mads Jørgensen, som jo kom i går. Mm. Er det dig alene, eller er PC med ind over her? Hvordan foregår det her? Jamen, altså, jeg har et skide godt samarbejde med PC, jeg vil gerne understrege, at PC er... Man kan ikke, det er jo også en anden del, eller en væsentlig del af det at have succes med talentudvikling. Mm. Man kan som fodboldklub ikke have succes med talentudvikling, hvis sportsdirektøren er pisse ligeglad. Nej. Eller ejerkredsen, eller hvad det nu måtte være. Ja. PC er en hjørnesten, nøgleperson i den udvikling, der er sket de sidste 2-3 år her. Fordi han tager det dybt alvorligt, og dybt involveret i alt, hvad vi laver. Så hver gang vi signer spillere på en vis hylde, hver gang vi udvikler organisationen og så videre, jamen så sker det selvfølgelig et ledelsesmæssigt tæt samspil med PC. Og for den sags skyld trænerstaben Næstrup. Så de personer er dybt involveret i alle beslutningsprocesser, de centrale beslutningsprocesser, som der er, fordi ellers har man ikke succes med talentudvikling. Sådan er det. Og succes, det har vi jo virkelig haft i år. Jeg kan stadigvæk sidde og blive fuldstændig fucking indbrændt over et kort med mod en anden. Det kan jeg faktisk også. Prøv at sige, den har vi vendt og drejet rigtig mange gange her. Men lad os lige høre sådan lidt betydningen af, at vi som klub kommer og akademi kommer ud og spiller europæisk og bliver præsenteret på den måde. Ja. Altså, hvad betyder det for hele projektet? Jamen, det aller vigtigste, man skal huske i alt det her, det er jo, at for at man kan blive dygtig som fodboldspiller eller som talent, så skal du have nogle gode... Så er et af elementerne, det er, at du får nogle gode kampe. Mm. Og alle respekt for vores U19-liga, så er der gode kampe i U19-ligaen, men der er også... Der mangler også gode kampe. Der er også blevet hat, ikke? Og det kan jeg også godt sige her, det er jo noget, vi har jo kæmpet for at udvikle U19-ligaen med slutspil og alt muligt andet, men det er der ikke lydhør for lige nu, desværre, i dansk talentudvikling. Men det er det bedste redskab, værktøj til at uddanne vores spillere på i U19-regi, det er Youth League. Det er et fantastisk redskab. Ja. Selvfølgelig er det vigtigt, at vi træner og laver styrketræning og alt det, vi ellers laver, men at smide det element ind i dagligdagen. Altså, der får de også noget, som de ikke kan få. Fuldstændig. Altså, vi var jo nede og dækte både... Altså, alle kampe har vi været afsted og dækket. Og den der oplevelse af at se de her unge knægte under helt andre fremmede forhold. Fuldstændig. Med fyldte stadions og så videre, det kan man bare ikke hernede. Men nu vi snakker sådan... Nu freestyler lige. Mm. Men kunne man forestille sig, Sune, at lidt ligesom man ser, at i youth, der følger ungdommen, de følger det hold, som kvaler ind til Champions League. Kunne man forestille sig, at man laver en Superliga for U19-hold, så dem, som spiller i Superligaen, deres U19-hold, de spiller altså U19-liga, og så laver der slutspil og så videre. Vil det ikke være en meget god struktur? Ja, det kunne da være. Det har været overvejet igennem forskellige debatter omkring dansk fodbold, men hvad hedder det... Du risikerer bare, at der er nogle klubber, der rykker i Superligaen, som er for dårligt til talentudvikling. Okay. Men vil det så ikke være med til at give det en incitament til at opdage? Jo, det kan du sige, men så skal vi jo bøvle med et hold i 3 år, inden de overhovedet er på et niveau. Okay. Så jeg synes, altså jeg er vildt begejstret for licenssystem. Ja. Og det er jeg måske også, fordi jeg har været ret meget med til at udvikle. Ja. Men det er fantastisk for Dan. Det ene er i et nøgleområde for dansk talentudvikling, vi har vores licenssystem. Ja.
det vi er nødt til at kigge på, og det vi har pushet igennem de sidste 2-3 år, det er, at U19-turneringsstruktur er simpelthen nødt til at være mere skarp. Og det kæmper vi lidt for lige nu. Hvordan synes du, den skulle være skarpere? Jamen ja, jeg synes, den skal være... Den må meget gerne ligne Superliga-strukturen, ja. For jeg synes, den nuværende Superliga-struktur er fantastisk. Det bedste, vi har haft. Og jeg synes, vi skal turde gøre det på U19. Det vil sige, de 12 øverste klubber i licenssystemet, at de er, det er dem, der spiller U19-liga, og så spiller du slutspil, ligesom du gør. Og jeg kan da gud heller ikke forestille mig, at de der U19-drenge, de vil også synes, det er kæmpe lir. Fuldstændig. Og så kunne man jo sige, jamen, så flytter vi lige de kampe ind i parken, fordi der skulle nok være rigeligt. Det kan vi lige komme tilbage til senere. Men prøv at Sune, nu snakker vi sådan meget talent, men det er jo sådan lidt holistisk størrelse. Det er mange facetteret, fordi hvad helvede er et talent? Det sidder jo ikke kun i benene, det sidder også mellem ørerne, det sidder i opdragelse, det sidder alle mulige ting. Altså, hvad er det for nogle ting, I ser efter, når I egentlig skal prøve at pinpointe et talent til klubben? Jamen, altså, vi ser efter sindssygt mange ting. Vi har, for hvis jeg skal blive lidt teknisk, så har vi delt op i 6 hovedområder. Okay. Og de 2 centrale, det handler om noget taktisk, og det er sådan et hjørnesten for os, det er det taktiske område, det er at kunne evne at tage beslutninger i en fodboldkamp, det kognitive område på det felt, og det hænger så meget sammen med det mentale område, det er evnen til at kunne konkurrere, evnen til at kunne præstere under pres, det gælder vores klub, du skal kunne stille dig ind og nyde, at der er tæt på 40.000 tilskuere, og du skal vinde en kvalkamp til Champions League, eller slå en modstander i slutspillet. De støttepunkter, der så er udenom det, det er så 4 parametre. Det er jo sådan helt basic. Du skal have noget teknik. Når du har taget en beslutning, så skal du også kunne sparke bolden derhen, hvor du skulle. Du skal også kunne drible, hvis du er midtstopper, men hvis du er kant. Du skal kunne løbe. Der er noget fysik. Et er, at du skal helst være lidt hurtig. I hvert fald kunne bevæge dig forholdsvis hurtigt. Bevæge dig ret meget rundt og så videre. Alt det fysiske. Og så har vi sådan 2 parametre, der folder det mentale område yderligere ud. Det er det, der hedder life skills. Det er sådan håndtere, at der efter en U19-kamp, så står der et eller andet mærkeligt halvdårlig journalist og stiller nogle irriterende spørgsmål. Prøv at bare nævne en tilfældig person. Og så håndtere det. Ja. Du skal kunne lægge dig til at sove, i stedet for at spille computer til klokken 2 om natten. Du skal også spise de rigtige. Du skal faktisk have en lille evne til at vælge de rigtige venner. Spiller familien også ind her, ikke? Familien, forældre. Ja. Hvordan håndterer du det hjemme i familien? Og det sidste element, som vi faktisk tror vi på, både er noget, vi hele tiden hver dag bliver klogere på, og har nogle sindssygt dygtige folk ansat til hele tiden at kloge os på. Jeg nævnte det lidt før, det kognitive, men det hænger også meget sammen med evnen til at udvikle sig. Altså det at kunne lære, det er så centralt. Du kan have nogle forudsætninger fysisk, du kan også have fået dig en god teknik, men når du begynder sådan at nærme dig sådan 16 år, 18-20 år, der skete vi foran for bukken. Hvis du ikke formår hele tiden at dygtiggøre dig, Så falder du fra. Er der nogen, som har røget, hvor du egentlig har tænkt, at de var virkelig gode, men lige der fældede de? Fuldstændig. Og det er jo dybt frustrerende. For du har måske ikke kendt den dreng, siden han var 10 eller 12, og tænkt, det kan blive det vildeste. Og så går du ind i den der efterpubertet-tid der, og bare siger, okay, de der brækker der, de faldt desværre ikke særlig godt ud. Og sådan er det jo bare. Og så bliver de jo tit overhaler andre. Det er jo den barske del af vores system. Ja. Så sidder man her som en af de faldende brikker. Men prøv at høre, jeg synes det er dejligt, at der er sådan det andet end det er ikke kun fodbold. Nej, det, det synes jeg, der er meget rygrad at styrke i. Vi siger det også sådan, at de spillere, vi kalder det samlet uddannelse, vi har jo dygtige folk. Altså vi siger jo, vi har lige holdt et forældremøde for og for drengene for den kommende årgang 08, der skal ind på vores HF-uddannelse. Altså hvis de fag, om det er fra religion til samfundsfag til engelsk, de fag skal være med til at træne deres lille teenagehjerne lige nu, til at det er det, der kan være med til at adskille dem, når de konkurrerer med spillere fra hele verden. Og nogle gange kan det jo godt være, at de møder en, som er en lille smule bedre fysik end dem selv, der er måske en lille smule hurtigere. Men hvis de kan håndtere deres hverdag,
en lille smule bedre. Hvis de kan være en lille smule mere seriøse hver eneste dag, så er det måske det, der gør, at de får ikke bare den første kontrakt, men de næste kontrakter. At de formår at forlænge det. Ja. Og vi oplever jo også den her virkelig dybe, rodfæstede seriøsitet i de her unge mennesker. Men det er, som du selv siger, det er jo et ekstremt kompetitivt miljø, det her. Og en gang imellem, så må man jo også skulle skuffe nogle spillere. Og deres familier for den sags skyld, når de ikke bliver forlænget. Ja. Altså, hvordan arbejder man, Sune, med at gøre det på en lidt nænsom, skånsom måde? Jamen, det må være svært. Jamen, det er jo de værste samtaler, det er, når man engang imellem må kalde en spiller ind og hans forældre og sige, at nu slutter vi i FC København. Det er absolut noget af det værste, fordi du slukker en drøm om at spille i FC København. Vi er en lille smule begunstiget af, vi kan godt nogle gange komme til at slukke en drøm i FC København på den korte bane, men de har jo som oftest alternativer. Ja. Det vil sige, at du kan tage andre klubber i Københavnsområdet, hvor de får mulighederne. Ja. Så det er jo ikke drømmen om professionel fodboldspiller, du nødvendigvis slukker. Det er bare drømmen på den korte bane i FC København. Men det er det næstbedste på buffeten, ikke? Det er selvfølgelig. Men vi har jo også nogle gange sagt til nogle spillere, at de skal finde et andet sted, og så har vi jo heldigvis måtte ringe 12 eller 24 måneder efter og sagt, skulle du ikke have, har du ikke lyst igen? Ja, skal vi tage en kop igen? Ja. Godt, Sune. Vi kigger sådan der lige nu, der kigger vi ikke på akademier i udlandet, det vil sige, vi kommer ikke til at udvide vores territorie på den måde. Men kunne man forestille sig, at nu har vi jo selvfølgelig epicenteret i København. Mm. Jeg ved også, man også kigger i Malmø. Måske kommer man da helt op til Helsingborg. Who knows? Ja. Men har I en eller anden form for plan, siger man, skal vi til Hamburg-området? Skal vi lidt længere? Altså skal vi til Polen? Er der nogen ydre grænser, hvor man siger, at det er der for langt væk, eller hvordan er det? Det kan jeg ikke sidde her og svare på. Jeg siger, vi har planer, og dem har vi i al beskedenhed ret godt styr på. Ja. Og det kunne vi jo tage en snak om i køkkenet. Det tager vi snart. Okay, det er fedt arbejde, du har. Sune, mand. Ja, tak. Det må jeg sige. Det er eddermame spændende. Ja. Prøv lige at fortælle mig lidt om, fordi lige pludselig så popper der jo en ung, talentfuld franskmand om. Og jeg har skrevet helt på københavnerfransk. Kjell Tichambo. For PSG. Det er jo ligesom dit lollandsk. Ja. Okay, der er plads med andre ord, der er plads til forbedring. Ja. Men hvordan får vi fingre i sådan en spiller? Hvordan kommer det i stand? Jamen, altså, jeg har jo en bindegal rekrutteringschef i Mikkel Køler. Altså, han er helt fantastisk og sindssygt dygtig til sit arbejde. Ja. Og Mikkel, han får så støvet op af forskellige kanaler, at Kirill, han går rundt i PSG og vil ikke forlænge. Fordi der løber vel nogle spillere rundt på det første hold, som han tænker, dem slår man ikke lige af i morgen. Og det er ikke fordi, at PSG virker som en klub, der siger, at de skal spille med ret mange unge. Så vi ser Mikkel får kontakt til agenter. Ja. Og så er det jo der, hvor vi har bare en fantastisk produkt at smide på bordet for sådan en spiller, og for hans familie igen, at du kan komme til vores U19-hold, du kan spille Youth League, du kan træne med første hold, hvis du er god nok, og hvis du er rigtig god, så kan du inden for 6-12 måneder ind på vores første hold. Ja. Og det er jo attraktivt. Det er jo ikke bare noget, vi siger. Nej, det er jeg har prøvet. Der er talrige eksempler på det. Ja, og det er jo for 5 år siden, der sad man og spillede violin. Ja, det var lidt anderledes. Og kastede alt muligt op i luften. Men nu er det jo, nu kan du bare lægge planerne på bordet. Og det synes han heldigvis var attraktivt. Og så lykkes vi med at lave en aftale. Skete der stort paradigmeskift fra Ståle til trænerne efter? Jamen, jeg synes ikke vi skal ikke ind og snakke Ståle eller ikke Ståle. Vi skal ind og snakke om, at der har været nogle store beslutninger tilbage i 17. Der har været nogle store strategiske beslutninger i 19. Og så er det klart, at hele den strategiproces, vi har der i 21-22, og via Københavnsstrategien, forstærker alle de her ting. Ja. Men du kan jo ikke sidde der i 2021 og sige, nu skal vi til at spille med egenudviklede spillere,
og så har du en talentudvikling, som er som halvt og fire år bag, som er 10 år bag. Men som en konsekvens af det, Sune, så bliver det jo også sådan, på et eller andet tidspunkt, jamen der skal Næstrup jo videre, sådan er det. Det er part of the game. Og FC København skal have en ny træner. Altså, så må det jo blive som en integreret del af, at man, du skal acceptere, at der er altså nogle, der er sådan nogle ungdommelige forpligtelser. Forstår du, hvad jeg mener? Jo, det skal vi da gøre alt for. Men en cheftræner i FC København skal jo til hver tid stille med de bedste spillere. Sådan er det. Men heldigvis, så er det svært at komme udenom vores unge spillere. Og nu vil vi nævne Niels Christian Holmstrøm før, som han altid sagde, FC København, vi er ikke et socialt kontor. Går så lige her til sidst, fordi jeg har også lige en håndfuld brugerspørgsmål. Ja. Hvem? Det er sådan lidt akavet spørgsmål, det ved jeg godt. Men hvem skal vi egentlig anse som vores største akademikonkurrenter herhjemme? Hvis vi nu slås om et kæmpestort talent, som lad os sige bor i Odense. Det kunne være sådan midt imellem Midtjylland også, og Nordsjælland osv. Altså, hvem anser du egentlig for den største konkurrent? Ajax? Ja. Okay. De er pisse irriterende. Stadig. Men jeg tror efterhånden, vi kan udfordre dem. Men når vi har de største debatter med en spiller, og når han de allerstørste talenter, så er det klubber som Ajax, så er det en håndfuld, måske 10 klubber ude i Europa, som altid leger med. Og det er jo alt fra Dortmund til Real Sociedad til Salzburg i Østrig. Ja. Der er vi Benfica, Sporting, de der klubber. Liefering. Vi leger jo med i den der, synes jeg, top 10 omkring de her spillere. Og så synes jeg, at vi så har efterhånden en stor konkurrencefordel. Hvorfor ikke blive i Danmark? Ja. Fordi det er... Så der er byen, der er alle de her ting. Og så er afstanden til første hold. Den er god. Men det går så meget godt op i det her, som er det første brugespørgsmål, fordi der bliver spurgt, hvem er vores nærmeste konkurrenter i Europa? Ajax, må jeg så sige. Og kan du objektivt prøve at arrangere vores akademi internationalt? Altså, der er jo sådan noget, lad mig sige, og så videre. Der er vi altså ikke endnu. Ja. Jeg synes det her rank og sådan noget der, det er forbandet svært, for det er, hvad skal du måle på, og så videre. Jeg vil sige, hvis du glemmer lidt de der top 5 ligaer, eller hvis du i hvert fald glemmer Premier League, og de her klubber, som har en anden økonomisk hylde. Men tag den to del. Hvis du kigger uden for top 5 ligaer på transfer, og så videre, jamen så er vi uden for top 5 ligaen på top 10 i verden. I hvert fald i top 10 i Europa. På forskellige nøgletal. Hvis du kigger på miljøet, så er det jo en faglig vurdering. Og der kan du ikke adskille, om der lige er et miljø, der er lidt bedre end os. Men der er vi helt sikkert også blandt topniveau i Europa. Og så er det jo dejligt at høre, Sune. Selvfølgelig kan du ikke sidde her som en flaske champagne og bare boble over med nyheder. Men det er jo dejligt at høre på de der strategiske tanker, I gør, fordi det gør man jo selvfølgelig for at komme endnu tættere på, og det må jo hele tiden være det drive, man kan arbejde med, ikke? Jo, et af, det er jo ikke så meget at komme tættere. Det er jo alt, hvad der handler om strategi på talentudvikling. Det handler jo om at lave talentflow op til førsteholdet, som gør, at vi kan lave uddanne nogle spillere, som er så dygtige, så vi kan vinde nogle fodboldkampe. Det må have været fuldstændig crazy for dig, Sune. Altså, da vi gik fra at være en klub, der spillede Champions League, til at være en Champions League-klub med vores egne talenter, som en vigtig del af det. Det må være helt fantastisk. Jamen selvfølgelig, men tilbage igen, det er jo det fedeste er jo at huske tilbage, når man begyndte at præsentere, vi var en gruppe, der præsenterede forskellige tanker for bestyrelsen tilbage i 17, og de grundtankegange der, det er stadig den, vi bygger på. Selvfølgelig er det en kæmpe, kæmpe fedt. Det kan noget, og det giver i den grad noget ryggrad. Er der nogle talenter, som ikke er i klubben mere, som du egentlig synes, de fik sgu ikke lige den chance, de havde fortjent på første holdet? Jeg har jo længe sagt, at alle spillere, alle talenter, vi har haft, har fået chancen på vores første hold. Og så er der jo nogen, der så er lykkes bedre end andre, og sådan er talentudvikling også, og der er noget timing, og der er en masse tilfældighed. Ja, der er en menneskelig faktor. Og nogen, der giver op før end andre, og giver op er også et dårligt ord, men du ved, der er bare en masse ting, der skal passe sammen. Og hvis du mister lidt troen på den træner, der er på det tidspunkt, eller
den trupsammensætning ikke lige passer, så men jeg synes ikke, jeg synes ikke vi har nogen, der er ikke en sådan ting at sætte. Nej, det synes jeg ikke. Godt, det så kører vi videre. Men fordi og den glæder mig faktisk at høre dit svar på. Er det sådan, når man kigger på talenter, kan man også være sådan genre specifik og sige, nu kunne vi altså godt tænke os at få for eksempel et centerback talent, fordi det kunne man måske bruge i klubben sådan hvordan er der noget i det, eller er det bare talent period? Jamen det vi prøver vi ihærdigt at udvikle talenter til alle positioner. Ja. Og det er vi jo så i nogle år bedre til end andre. Altså nogle positioner er vi jo lige nu tydeligvis bedre til end andre positioner, men vi skal være gode på alle positioner. Og det er et af de områder vi skal forbedre os på. Okay. Og det er jo sådan at have et flow af talenter på alle positioner. Ja. Og det kan vi absolut godt. Der har vi et stykke vare gået nu. Og det er ret vildt at sige, det er en sæson, hvor vi var en fejldom for at være med i Final Four. Ja, det havde vi jo ikke sagt for 5 år siden med. Nej, det havde vi ikke. Mildest talt. Det havde vi ikke, men det kommer vi helt sikkert til at komme igen. Og jeg kommer helt sikkert til at få på puklen for at sidde og kalde det en fejldom, fordi der er altså en eller anden dommer, som vi skal hisse op over det. Så er det. Det er vel meget nødtørende at sige. Ja, bevares. Det er fuldstændig objektivt, det vi så laver her. Sune, hvorfor i gamle dage, jeg kan jo også godt tale gamle dage i den her klub. Jeg har jo set en Hjalte for eksempel, assistenttræneren, blive øvningsmester på Frederiksberg Stadion. Ja. Hvorfor bruger man egentlig ikke Frederiksberg Stadion mere? Er der en eller anden lavpraktisk årsag til det? Det vilde er, at du har måske set, og så er jeg nødt til simpelthen at fortælle, og det var også jeg ved godt, der er kommet kunstgræs. Jeg har engang tabt med B93. Hvorfor skal jeg fortælle den her historie? Det synes jeg på skade nu. Nu skal du fortælle den. Bare for at huske, hvordan tingene hænger sammen. Men jeg spiller en U19-kamp mod Hjaltebo Nørregård. Ja. Jeg er B93 træner, og vi taber 9-1 på Frederiksberg Stadion. Den har jeg helt stensikkert set. Det er, og det har jeg 100% sikkert set. Fuldstændig pinligt. Okay, altså, det er sjovt. Det er, men Hjalte løber rundt derinde og er jo en kæmpe spiller på det tidspunkt. Ja. Og nu en dygtig assistenttræner for os. På Frederiksberg Idrætspark, som det hedder. Grunden er, at kunstgræsser har simpelthen været for dårligt. Okay, så det er simpelthen for ringe underlag. Og så er det jo lidt ligesom, man ikke gider at spille i Aarhus med en center. Men atletikbanen udenop. Ja. Så synes vi det. Ja, indtil videre har været federe. Det kunne altså noget i gamle dage. Men det kommer nok igen, fordi at Frederiksberg Kommune er ved at udskifte kunstgræsser på Frederiksberg Idrætspark. Det var breaking news. Så det kommer sandsynligt også til at ske i løbet af fantastisk. Efteråret. Ja. Nu lige før jeg lyder som en farfar, men altså, det var sådan lidt, det kunne altså noget at gå over til U17 nogen ind. Træner nogle gange, et er det fedeste sted at spille ungdomskamp. Mm. Det er stadig ikke banet på græsbanen på Frederiksberg, det der kan på Bangsvej. Men træneren kan bedre lide. Jeg kan også bedre lide det på mange områder. Det er også ude på kunst. Nu skal jeg passe på, hvad den hedder. Kunst 6, eller hvad den hedder. Mm. Den over hjørnet, det kan vi også godt lide at være. Ja. Det er en bedre ramme. Ja, og nu er jeg klar over, at det her bliver sendt en gang i næste uge, men der har vi været ude at se Silkeborg, når vi blev flyttet til klokken 15, men der er vi i hvert fald selvfølgelig ude at følge det også. Ja. Vi snakker det der med U19, det ligger jo rigtig godt til DM og Frederiksberg Stadion osv. Kunne man forestille sig, at nu skal de spille den kamp, som kan gøre den til Danmarksmester? Kunne man forestille sig, at de bliver afviklet i parken? Pua, det er vist for tidligt at sige noget om. Altså, vi har først spillet gode kampe i parken, men lad os nu lige se, hvad der skal være aktiviteter og mange kampe, og det har jeg sgu ikke lige overblik over. Vi skal gerne spørge for dig. Ja, tak. det skal vi gerne gøre, Sune. Ja. Så bliver jeg spurgt om, blev konstateret, der har været bud efter PC for Saudi-Arabien. Mm. Det er måske ikke en konstatering, men det er i hvert fald noget, vi har på rygteplaner hørt. Og Nes, han er jo selvfølgelig også eftertragtet, Champions League, har en perfekt alder osv. Mm. Men hvad med dig som akademichef? Du må sgu da også være en attraktiv vare på forskellige hylder rundt omkring i Europa. Hvordan kan du, er det noget, du kan mærke? Jeg kan mærke, at jeg er pisseglad for at gå på arbejde hver eneste dag. Ja. Og jeg er sindssygt glad for at være i København. Jeg har en skøn hverdag, og så længe vi
alt, hvad vi har gang i øjeblikket som klub, med fantastiske medarbejdere og alt, hvad vi gør i øjeblikket, der nyder jeg hver eneste dag. Ja. Så jeg har absolut ikke tanker om noget som helst andet. Så det er din ambition, det er at blive i FC København? I hvert fald indtil videre. Det er godt, fordi så kan jeg i hvert fald glæde en, som sagde, jeg må tro det med tæv, hvis du ikke skriver det på en livstidskontrakt. Så det slipper vi for os ud. Ja. Det er jeg glad for. Ja. Vi er faktisk igennem det. Det har været virkelig, virkelig dejligt at snakke med dig. Jeg håber, I er blevet klogere derude. Men sædvanen tro, så har vi jo det sidste spørgsmål, som vi laver her i programmet, som jo hedder Mit København. Du flytter til som 20-årig, så er du ikke lollik mere, så er du københavner. Ja. Flot, du kan det med lollik. Ja, bevares lidt. Har du trods alt lært. Men dit favoritspot i København, når du skal sige, ah, det her, det er København for mig. Jamen, det har jeg faktisk, og det er Frederiksberg Have, men det er et bestemt sted, Frederiksberg Have. Det er lige på siden af slottet, der er man lidt højt op. Et er, at du kan kigge ud over hele København. Smukke, du kan se den gamle by, alle kirketårnene, alle slottetårnene. Og Kobis anlæg. Og så kan du se ned på fundamentet. Du kan se, og ja, nu er det ikke, fordi jeg løber nok, men når jeg løber en tur, så ender jeg tit med at stå der. Jeg har også tit nogle walk and talks med nogle mennesker, jeg nyder at snakke med, og vi ender altid lige med at stå der. Og så kan vi ramme en eftermiddag, hvor vores små rollinger og piger og drenge løber rundt ned på vores bane på bil. Det er et godt spot. Det er det bedste spot, du kan stå. Den fucking nailer du. Det vil jeg sige. Det lyder jeg. Hvis du ikke kender det sted, jeg kender godt det sted, så skal du virkelig gå ud og tjekke det, fordi dear Lord, der er smukt. Sune, det var en fornøjelse at have dig på kaffe her. Jeg håber, I har hygget jer derude, og så skal, her til sidst, så skal jeg jo sige, at vi har jo fundet på et nyt program her. Ja. Vi finder altid på alle mulige sjove ting og sager. Vi startede med PC, det første program, det hedder Status, og det bliver sådan en turnusordning, hvor vi sådan cirka hver fjerde måned lige tager en halv times program, hvor er vi henne lige nu, og der påtænker vi i den grad at have dig med. Er du frisk på det? Det lyder som om, jeg er tvunget til det. Det tolker jeg som et jeres uge. Super. Jamen, det var, hvad vi havde denne omgang. Tak fordi du kiggede med. Hej. Ved du, hvem der havde de højeste odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet. Programmet præsenteres i samarbejde med ProTreatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning. Højeste odds på FCK i sidste måned, det var igen Unibet. Programmet præsenteres i samarbejde med ProTreatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning.